I dag er det fredag den 12. juni 1992. Nu vil anden B gerne opføre prinsesse Sur. Kære ven, det er længe siden, jeg har skrevet, men det skyldes. Ja, hvad skyldes det nu? Ja, hvad skyldes det nu? Nej, dit fæ, det skal du ikke skrive. Undskyld, deres majestæt. Skidt pyt, videre. Hvad kom vi til? Men det skyldes, at der har været så mange ting. Nå ja, at der har været så... Torbe, idiot, ud! Hvad har jeg dog gjort, for jeg har fået sådan et fjols? Hendes majestæt, prinsesse S. Sig det blot lige ud, prinsesse Sur. Tror du ikke, at jeg er godt er klar over, at alle går og kalder en sådan? Og heller ikke uden grund. Hvis min kongelige datter ind. Goddag, min søde lamseben. Det er dels ikke nogen god dag. Jeg er så sur. Ja, hvordan kunne du vide det? Jeg gættede bare. Sur. Jeg er så sur. Når jeg ikke får min vilje, ligner hun en krokodille. Sur. Hun er så sur. Sur. Jeg er så sur. Jeg kan ikke lykken finde. Hun er ved at blive pinde. Sur. Hun er så sur. Jeg er så sur. Mine dovne kammerpiger vil ej gøre det, jeg siger. Sur. Hun er så sur. Ja, eller jeg mener nej. Hvorfor skal I altid have efter? Undskyld, deres majestæt. Det er lige før, det er majestætsfornærmelse. Hør nu, mit lille lamseben. Jeg er aldeles ikke lille, og jeg er slet ikke noget lamseben. Nå, ikke? Lakaj, send bud efter din vismand. Jeg vil, deres majestæt, men hvilken en af dem? Hvad? Er det der flere end en? Jeg vil, deres majestæt, der er først ham på det økonomiske råd. Nej, det går nok ikke. Han har kun penge i hovedet. Hvordan? For råd statshemmeligheder. Nej, det går nok heller ikke. Han røber alligevel ingen hemmeligheder. Så er der kun én mulighed tilbage. Og det er... Overvismanden for lægerådet. Ham tager vi, hent ham. Deres majestæt har lavet mig kalde. Ja, jeg har et lille problem. Jeg er til deres tjeneste. Jo, det drejer sig om min datter. Prinsessen, jamen så er det jo et stort problem. Hvad mener de med det? Jeg mener, at det nok ikke hører ind under mit område. Det kan godt være, men prøv alligevel. Ønsker deres majestæt, at jeg siger min mening. Spil ud. Godt, så er de også selv udenom det. Fortsæt. Efter min mening er prinsessen godt gammeldags forkælet. Videre. Det hun trænger til er en mand. Hun skal simpelthen gifte sig. Med hvem? Der er der mange, der gerne vil have hende. Tror du virkelig? Ja, helt bestemt. Også hvis de får det halve kongerige med. Ja, det må vi nok hellere sige. Skriver, kom her. Skriv følgende. Gå og sig til hver en borger, at hvis han os hjælpe kan, mens prinsessens hjerte sover, vil han blive hendes mand. Så frem det vil han lykkes, at få frem et lille
Morgiane den Milde ikke har smilt i snart 5 år, udlover hans kongelige højhed en fyrstelig belønning til den, som kan få hende til at le eller blot trække på smilebåndet. Belønningen er prinsessen og det halve kongerige, og resten af kongen dør. Men hvis forsøget fejler, og prinsessen ikke ler, vil man blive rullet i tjære og fjer. Det lyder lige som noget for mig. Tja, hvis det bare ikke var fordi, at man skulle have hendes urmul med. Skidt. Hvem tænker på det? Nej, det er altid noget, at halve kongen følger med. Hvad vil du forresten gøre for at få en til at lide? Det bliver som et ingen sag. Jeg kan fortælle de sjoveste historier en dag timevis. Hvad med dig? Jeg kan synge sjove sange. Jeg vil også være med. Nej, det er mig. Hvad vil du forresten sige til prinsessen? Æbæ, du. Eller hvad vil Øvbøv, husmand? Du er ikke væk. Du er ikke før væk. Både noget, deres majestæt. Og hvad kan de så, min gode mand? Mig? Nej, din mor. Jamen, jeg har ingen mor. Kom så i gang. Ja, jeg kan fortælle sjove historier. Lad os høre. Jeg kan fortælle historier, da jeg nok skal få prinsessen til at blive. Og vi skal alle nok, mor jer, for historier, at det skal til. Der var engang en lille and i et eller andet land. Men hvordan er det nu resten er? Nu kan jeg altså ikke huske mere. Jeg kan fortælle historier, da jeg nok skal få prinsessen til at lide. Og I skal alle nok, mor jer, for historier er det, der skal til. Hvor jeg keder mig. Før ham væk. Næste. Og hvad kan de så? Kom så i gang. Ja. Jeg kan synge en sang, hør her. Jeg kan synge en sang, hør her. Jeg kan synge en sang, hør her. Jeg kan bare ikke huske, hvad den er. Du er ikke væk. Før ham bort. Hvad nummer var det så? 1130, deres majestæt. 1130 gange æbæbu. Jeg synes, de sagde, at der var så mange unge, kvikke mænd i mit rige. Ja. Nu begynder de vel ikke også. Og mange er der igen. Deres majestæt. Før ham ind, så vi kan få det overstået. Du ville være meget pænere, hvis du smilte. Det er majestætsfar. Det kan godt være, men det skal vi snart få ændret. Kom, du skal ikke sidde her. Hov, stop, stands. Hvor skal I hen? Nå, de er væk. Hvad sker der? Prinsessen griner. Hvad sker der? Prinsessen griner.
rigtigt. Du har alle fortjent prinsessen og det halve kongerige. Lad os råbe et hurra for halvt prinsessen. De længe leve! Hurra!